det er tid at lukke bogen. Og vi var jo lige begyndt. Vi siger farvel og vinker pænt til dig. Der er mange flere eventyr og sjov på vej. Der er mere på vej, og vi på vej. Så pænt farvel, vi ses igen. Vi vil vente på dig her. Blandt høje træer, det bedste som jeg ved. Og vi vil stå og gribe, hvis du falder ned. Vi siger, have det nu godt. Og sæt et kryds